Jeg synes, at FGU'en er rigtig godt, at man går på, at man får flere chancer til at komme ud på en uddannelse og sådan noget, så man får karaktererne heroppe og så gå videre på uddannelsen. For eksempel her i FGU'en, de er nogle unge og voksne, som de er 17 år, 16 eller 20 eller over 20 år gamle. Jeg ville gerne at bruge en FGU i min fremtid til at være tandklinikassistent, så derfor er jeg kommet på FGU'en til at få mine karakterer og komme videre på uddannelsen. Jeg synes, der bliver vist meget hensyn til de krav, jeg har af lærerne, som jeg ikke havde på de andre skoler, så jeg synes, det er meget rart at gå på FGU. Jeg synes, det er dejligt at få gratis mad i skolen. Yes. Jeg synes, det er rart, at mor ikke skal smøre madpakken længere i hvert fald. Og, ja. Ja, her på FGU, der skal man til dansk og matematik. Men for mig, der kan jeg bedst lide at være på værksted. Yes. Jeg er mest her på FGU for at modne mig og det. Jeg er nu i specialskole. Jeg har fået gratis morgenmad og frokost, og jeg sparer lidt penge. Jeg går på IT-teknik, og så de er næsten alle sammen danske. De er rigtig fine, de hjælper mig til mig dansk, og nogle gange jeg ikke taler ordentligt dansk. Jeg kan godt lide at gå på FGU, fordi det er en rar skole at gå på. Der er plads til, at jeg nogle gange har det lidt svært, og nogle gange så har jeg det godt. Så det er meget fint. Ja, jeg synes skolen den er god til at støtte op om ens problemer og hjælpe en til det, man har problemer med. Vi er rigtig mange forskellige typer her på skolen, og det er egentlig ikke rigtig noget, man mærker sådan til, fordi at vi fletter egentlig bare sammen, og så fungerer det bare. Skolen er rigtig god til at have plads til en stor mangfoldighed mellem eleverne, og det synes jeg er rigtig rart. Så sørger man også for, at alle får noget at spise, det synes jeg er meget rart, så alle har en god dag. Og spare sådan fællesskabet, når vi sidder og spiser, det er mega hyggeligt at sidde sammen med sin klasse, man kan sidde og snakke om lidt nogle andre ting, end hvad man gør i timerne. Jeg kan godt lide at deltage i de forskellige fag, fordi at så har man lidt afveksling fra det forskellige, og pludselig så kan man holde sin fag ved lige, hvis der man nu skal noget andet bagefter. De er rigtig gode til at skifte imellem både dansk og matematik, men også det mere praktisk. Også bare det, at man ikke behøver at være låst fast inde på sine værksteder. Så hvis man gerne vil ind og prøve for eksempel IT i stedet for, det er der også mulighed for. Jeg er Max, og jeg er EGU-elev. Og fordi jeg er EGU-elev, det er fordi jeg bedre kan lide det praktiske end skole. Det jeg laver herude, jeg gør rent, jeg pakker sække, jeg pakker lastbiler, jeg gør rent over ved vores spirekasser, hvor at malten den spirer i 5 dage.